Hej Tyr, så blev det juni måned, og jeg er sikker på, at du er rigtig spændt på, hvad måneden bringer for dig. Inden vi går i gang, så vil jeg lige fortælle, at det her er en generel læsning, så ønsker du budskaber til dig privat, så kontakt mig for en privat læsning. Den her video er til alle, der er født i tyrens tegn, sol, måne eller ascendant. Jeg vil anbefale dig at se dit ascendant og dit månetegn, fordi nogle gange vil de videoer altså resonere bedre på dig. Når det så er sagt, så synes jeg bare, at vi skal se at komme i gang. Der sker jo en masse ændringer i dit liv. Positive ændringer. Ja! Yeah! Det første kort, du har fået, det er mønternes konge. Og mønternes konge, han har hånden fuld af hygge, skulle jeg til at sige. Han sidder med et glas rødvin, og han har kage med, og dyrene er omkring sig, og han er i det hele taget bare grounded, og han har det rigtig godt med sig selv. Så kære tyr, endelig er du i en periode i dit liv, hvor tingene bare kører. Der er fremgang og positivitet. Vi har frugttræet herovre, hvor vi kan se vindruerne, de også er ved at være klar til, at man kan spise dem. Så du udfolder dig rigtig meget i den her periode. Du er fuld af kreativitet, du er fuld af nye idéer og inputs. Det er ligesom om tingene bare kommer let til dig, og jo mere du hygger, jo mere du er social, jo mere kommer det til dig. Mønternes konge, han kommer også med godt helbred. Han kommer med han kommer med kagen, kan du se i det her tilfælde. Og han er altså også, selvom han er god til at hygge, så er han altså også god til at skære igennem og mærke efter, hvornår grænsen er nået i forhold til ham og ligesom få skåret igennem. Så er du ikke så god til at sætte grænser, så vil du være bedre til det her i juni måned. Det næste kort, jeg har trukket til dig, det er to stave, og to stave handler om at træffe et valg. Hvad er det for et valg, du skal træffe? Hvad er det for noget nyt, der skal til at ske i dit liv? Handler det om en prioritering i forhold til en praktisk ting kontra en økonomisk ting? Vi har heksen, der står og kigger i sin glaskugle eller sin jordkugle. Hvad hedder sådan en globus hedder det, og overvejer, hvor skal rejsen gå hen. Så muligvis skal du ud og rejse her i juni måned, og nu er du ved at finde ud af, hvor går rejsen hen. Men om du skal ud og rejse som i din sommerferie, eller om det handler om en anden rejse, det kommer helt an på, hvor du befinder dig henne i dit liv på nuværende tidspunkt. Du er i hvert fald fuld af håb og gå på mod, og universet er klar til at give dig et lille spark i røven, så du ikke kommer til at stampe vande eller træde vande, som du har gjort i en længere periode, fordi nu skal der altså til at ske noget, fordi nu er du endelig i harmoni med dig selv, og du kan se tingene fra et andet perspektiv, end du har kunnet længe. Så hvad er det, hvad er det for en beslutning, du skal tage? Er du på vej ud at rejse? Er det en ny vej, du skal til at gå i dit liv? Hvad med økonomien? Hvordan kommer finanserne? Men du gør der mange tanker, og det er positive tanker, for vi har skyen heroppe bagved, og skyen den er helt lys. Så du har rigtig mange glædestanker ved det her, og ved at tage på den her ferie, eller ved at beslutte, om du skal tage på den her ferie, også selvom finanserne ikke nødvendigvis er der for det, er der
er til det, så vil det altså gavne dig enormt meget, eller enormt godt, fordi vi har de lyse tanker, så du har altså brug for det her, den her luftforandring. Det næste kort, du har fået, det er døden. Og døden er jo helt klart et af mine favoritkort. Det tror jeg ikke, der er nogen, der er i tvivl om her. Så der er altså en forandringsproces i gang omkring dig. Der er en helt ny, et helt nyt skift i dit liv. Og du står ligesom på nuværende tidspunkt på den her skillevej for nogle af jer, for andre på den her vippe, hvor du er ved at beslutte dig for, om du går til den ene vej eller den anden vej. Du har lige lukket døren bag dig og er på vej ind i et nyt univers. Så hvad er det nye, der skal til at ske i dit liv? Hvor er det, du er på vej hen, og hvad er det, du har lukket døren til? Men der er altså stadigvæk en beslutning, der skal træffes, fordi vi har The Chariot. Så der er altså nogle beslutninger i juni måned, du ikke kan komme udenom. Og du er lidt forvirret omkring, fordi du vil både det ene og det andet. Og man kan desværre ikke både blæse og have mel i munden. Det er der i hvert fald et dansk ordsprog, der siger. Så hvad er det, du vil? Og hvorfor en vej vælger du at gå? Hvad er det, der skal til at ændre sig i dit liv, for at dit liv det giver mening, og du får det fulde potentiale opfyldt i dit liv? Det er i hvert fald nogle spørgsmål, der er rigtig gode at stille dig selv. Men husk, den vej, du befinder dig på nu, det er den rigtige vej, men selvom der er nogle små bump hen ad vejen, du skal ligesom bare gøre op med dig selv. Vil du blive der, hvor du er nu, eller skulle du tage et højere sving? Måske du bare skal se tingene fra et andet vinkel af. Vi har dørene her og vinduerne. Nej, det er vist kun døre. Som åbner fra alle sider og kanter. Så, og det handler om nogle gange, der skal man stille sig i en anden situation. Se tingene fra et andet perspektiv af. Er du forblændet af, at der, altså, de ting, du ønsker her i livet, at det kan du ikke på grund af økonomien, fordi du mangler økonomi til det, jamen så må du finde ud af, hvordan lægger jeg en plan, så jeg kan få samlet de her penge sammen, så jeg kan gøre det, som jeg gerne vil. Hvis det handler om blokeringer i forhold til dine arbejdsprocesser, jamen så skulle du måske tage en forretningssnak med din forretningspartner og hvad hedder det, om det er til kaffe og kage, som vi ser her, eller et stort glas rødvin, hvor I får en lille løs snak om, hvad hedder det, både om arbejde, men også privat. Det er måske det, der skal til for at åbne dit perspektiv for et andet vinkel. Men du er i hvert fald nødt til at stille dig et andet lys, end det, du har stået i hele tiden, for ligesom at kunne se tingene klart, så du ved, hvilken retning du skal gå. Når det så er sagt, så har du fået flow, som handler om at go with the flow og følge lidt med strømmen og lade være med at tage de helt store udsving. Så på nuværende tidspunkt, eller her i juni måned, der er en hel masse beslutninger, der skal tages. Men du vil ikke, det vil ikke føles så voldsomt, som det måske lyder, fordi det kommer til at gå helt per automatik, fordi det går som et flow, altså det kommer til at ske helt per automatik. Inden jeg begynder at sludre alt for meget, så vil jeg lige fortælle, at jeg selvfølgelig også har trukket en krystal til, hvilken krystal, der kan styrke dig her i maj måned. Og du har fået rosa kvarts, endelig en krystal, jeg kan udtale. Kærlighedslivet. Nyt eller fornyet romantisk kærlighed er til stede for dig. Så muligvis, at du har mødt en ny partner, så vil den her sten i hvert fald styrke dit kærlighedsliv. Men det kan altså også lige så godt være venskabeligt, at der er noget blomstring på vej til dig der.
Kære tyr, må du få en helt igennem fantastisk juni måned. Tusind tak, fordi du følger med. Tak for alle dine kommentarer. Jeg bliver glad for dem alle sammen, også selvom jeg ikke nødvendigvis får dem læst, eller får svaret på dem alle sammen, så får jeg dem altså læst alle sammen. Husk at krydse fingre for mig og mine studiekammerater den 28. juni, for der går vi nemlig op til eksamen, og så er vi sommerferie. Smid en besked til mig, eller ring til mig privat, hvis det er sådan, du vil have en læsning, så kan vi også sagtens finde ud af det. Og ellers så ses vi i juli måned. Tak fordi du er her. Hej!